Jeg tror da ikke, at jeg ville være kommet hele vejen til slutningen af kandidaten, hvis vi ikke havde haft hinanden. Vores studievejleder bad os om at lave en studiegruppekontrakt, som vi straks skulle have udfyldt. Ja, det var vel allerede i slutningen af rosen, så så tror jeg, der var lavet kontrakt. Ja. Det handler også om, at når man starter på et nyt studie, så altså starter man på en eller anden måde på en frisk. Og for en gang skyld, måske den eneste gang i dit liv, er du rent faktisk i et rum med nogen, du ikke kender, men alle har den samme interesse. Men lige der, der har man en ret god mulighed for at skabe nogle forbindelser, som faktisk kan holde. Altså som sprogfag, tror jeg, det betød altså utrolig meget. Altså fuldstændig afgørende for at holde skruen i vandet i forhold til at lære et sprog og bruge et sprog. Det der med at få øvet sproget og have nogen at spare med, og tror jeg har været meget centralt. Og også muligheden for at spejle sig i andres. Altså for eksempel, når man lærer et sprog, at spejle sig i andres frustrationer og konkurrens og alt muligt andet. Vi har været rigtig, rigtig gode til at hjælpe hinanden, og vi er rigtig dygtige til meget forskellige ting. Jeg tror da, du har båret mig igennem et par eksamener, eller sådan med din ivrighed. Jeg har aldrig nogensinde fået det ud af den her uddannelse, hvis ikke vi havde haft forskellige styrker og svagheder. Eller sådan. Så det der med at kunne hjælpe hinanden op til eksamenerne har betydet helt vildt meget, og hjælpe hinanden med at holde fast i studiet i løbet af studietiden har givet rigtig meget. Når man er studerende, så er det meget op og ned, og der er, nogle gange er der meget energi, og nogle gange er der lidt energi, og når man er ved at lære noget, der er helt nyt, så tror jeg, det er rigtig godt, hvis man har nogen, man kan holde fast i. Ja, så har man også nogle andre, man har et ansvar for. Det tror jeg også er godt, at man nogle gange kommer ud af sit eget hoved, sine egne tanker, og har nogen, man sparer med for inspiration i, og som hjælper til fastholdelse, men også det der med at tage sig sammen og faktisk få lavet sine lektier. Og, ja. Men jeg tror, en stor del af det er jo også at bære hinanden igennem det socialt. Altså, ja, helt vildt. Måske rigtig meget socialt. vi var rigtig gode til at lave alle mulige ting, der ikke havde noget med studiet at gøre, imens vi studerede. Det er nok også derfor, at vi kender hinanden så godt nu. Jeg tror da ikke, jeg startede på arabisk og havde en klar idé om, hvad jeg skulle, eller hvad jeg skulle bruge det til. Overhovedet eller ikke. Hvordan det kunne være gavnligt, eller hvor jeg ville ende henne. Men det har jeg fundet ud af gradvist ved at, altså, til jeres styrker og kompetencer og måle det. Eller sådan. Så man får lov til at teste en masse ting af, fordi man jo netop ikke er ens. Eller sådan, ja. Sige, at det er okay, at det er svært, at vi finder ud af det sammen, og det har vi jo så også, det har vi også gjort. Det er bare så centralt for det sociale, eller for ens fastholdelse, at man har noget socialt også. Så os, der fandt ud af at få et socialt netværk eller socialt fællesskab med hinanden, er faktisk alle os, som faktisk fik en bachelor og kom igennem det, og som stadig har kontakt i dag. Så jeg tror, det er altså meget mere centralt, end jeg lige husker lige nu, egentlig, at vi har fulgt det eller sådan. Ja. Tal sig og investere i det. Og kaste sig ud i det. Også så tidligt. Ja. I virkeligheden. Helt sikkert. Ja. Både på det faglige plan, og så også helt klart, naturligvis på det sociale. Det betyder helt vildt meget for mig, både med jer, men også med de andre, som vi stadigvæk er sammen med på vores studie, at vi kan spare, men også at vi bare kan hygge os. Og vi ser hinanden faktisk overraskende meget, taget i betragtning af, at det faktisk er, altså da vi sluttede på bacheloren, at vi stoppede med at være en rigtig læsegruppe. Jeg synes også, der er noget spændende i at være landet så forskellige steder. Altså at være startet med det samme udgangspunkt og de samme, hvad skal man sige, kvalifikationer på mange måder, eller sådan. Så har vi båret hinanden de første 3-4 år igennem universitetslivet, og så egentlig brugt det så anderledes. Altså, det kan være, det ikke er en faglig sparring en til en i hverdagen nu, men det er interessant at se, hvordan det fundament har udviklet sig. Eller sådan. Vi er jo stadigvæk gode til at snakke med hinanden om de faglige ting, som vi nu engang går i. Det er ikke altid så organiseret, og det er jo heller ikke, vi arbejder heller ikke alle tre med noget, der har noget med arabisk at gøre. Så det er helt vildt interessant at komme tilbage til nogle af de tanker, man gjorde sig på studiet, fordi der var jo rent faktisk en grund til, at vi godt kunne lide at læse på arabisk og læse sammen. Når jeg tænker tilbage på at være 19 år gammel og lige være startet på universitetet, eller sådan, man er da også blevet voksne sammen